with guns, kids with guns, taking over, but it won't be long. They're mesmerized, skeletons, kids with guns, kids with guns. Easy does it, they got something to say. Drinking now, pacify, in the souls, the street desire, doesn't make sense to me, but it won't be long. Det her, det er det eneste, vi har fået. Kig på den. Så julemanden er fanget, eller? Julemanden er fanget, men vi ved ikke mere. Det er sgu lidt noget lort. Vi ses! Ja, for helvede, det er noget lort med ham julemanden, hva'? Skulle vi ikke se, om vi kan få reddet julen på en eller anden måde? Altså, er der nogen af jer, der har nogle gode idéer? Nu kommer jeg lige selv til at tænke på noget her. Der står jo pebernød her. Tror I ikke, at det er en pebernødfabrik, der har stjålet julemanden? Der vil jeg lige sige noget. Altså, jeg synes, at vi skal tage ind på G-bar og kigge, fordi altså, nu er jeg jo ved at kigge ned. Det kan du lige så godt glemme det der. Det synes jeg er en rigtig dårlig idé, du kommer med der. Skal vi ikke i stedet for pebernødfabrikken, fordi det må være den mest naturlige, sådan logiske måde at tage ud til en pebernødfabrik, ikke? Jeg har en plan. Hvad med, at vi kigger på skolen? Oh my god, det er en fabulous Jeg kom lige på en, jeg kom lige på en anden idé her. Nu, når vi lige snakker om skolen, så tænkte jeg, skulle vi ikke tage ud og kigge på skolen? Ja, hvad siger det det? Jo, men god idé. Endnu bedre idé. Endnu bedre idé. Hvad med at vi lige dele os op alle sammen? Så går vi rundt, og så får vi hurtigt gennemsøgt skolen. Så tænker jeg, at det kunne være en god idé. Ja, men hvad tager du? Går du så bare ned på pigetoilettet med det samme, eller hvad? Nej, jeg tror faktisk, jeg tager til toilettet. Vi spiller hvad? Afsted. Oh my god, jeg håber, Nikolaj Busse, hvad der er så fabulous. Bobler han af! Bobler han af! Prøv lige det. Det lugter lidt af risengrød. Hvad kan det måske? Rudolf! Hjælp! Hjælp! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Er der nogen, der har fundet ud af noget? Sidder højt stadig. Har du siddet der hele tiden, eller hvad? Jeg har faktisk lige bevist, at vektorer de er omvendt proportionelle med integraler. Nå, men Oh my tror jeg god. faktisk er helt ligegyldigt lige nu. Kom. Kom her, så Hold op til den her. er det ris. Det er risengrød. Er det lugter af ris? risengrød. Det er ikke ris. Nå. Oh my god, det er sådan en fabulous ret. Rigtig juleagtig. Kids with guns, kids with guns.